Velkommen til dig, Lars Muhl. Tak. I en anledning af blandt andet, at du har 50 års jubilæum. Det er måske ikke så mange danskere endnu, men det får de nok snart at vide, at du er kommet med en kæmpe bog i anledning af det, der hedder simpelthen Lars Muhl, Drengen, der gav den blinde sine øjne. Hvor kommer den titel fra? Jamen, det er jo sådan en slags metafor for, at min erfaring igennem de, i hvert fald de 50 år, jeg har været skabende menneske, at vi besidder mere end det navn og den eller sådan ydre identitet, som vi har. Så det er egentlig en leg med, at vi alle sammen bærer rundt på noget oprindeligt i os, som vi på en eller anden måde glemmer, som tiden går. Og det er den glemte identitet, jeg adresserer. Det er den dreng inden i alle mænd, eller den pige inden i alle kvinder, som en dag prøver at få kontakt til, i mit tilfælde, Lars Muhl, og siger, hallo, der er en anden måde at se tingene på. Og det er egentlig den drengs øjne, som bliver givet til det voksne menneske. Det er sådan, det skal forstås. Og det bliver så en livsrejse i den her bog, gennem 50 år, et halvt århundrede, som du skriver. Ja. Og det skal vi høre meget, meget mere om. Det interessante ved det her, og den bog, som jeg nu har læst igennem stort set alt, det er, at mange af de her ting, når jeg har spurgt andre mennesker, det ved de ikke om dig. Hvorfor ved ikke ret mange mennesker og det her om dig? Jeg ved godt, at du siger, at du har solgt 80.000 bøger i eksemplarer af en bog. Men er det ikke the followers af de tanker, du har? Jamen, enhver, der kører en bog, og måske også kører den næste bog, kan man jo sige er en eller anden form for follower. Altså, jeg har jo også mine favoritter, som inspirerer mig. Og jeg skriver jo ikke for at underholde, men for at forhåbentlig at bringe noget ånd ind i samtalen, ind i livet, ind i det, som, fordi det er det, jeg beskæftiger mig med. Så for mig er det mere et spørgsmål om, er det det, jeg synes, der har været fascinerende ved det her? Du skal regne med, at da jeg i sin tid trak mig tilbage fra musikken i 1999, så var det simpelthen fordi, at glasset var fuldt for mit vedkommende. Jeg kunne ikke være der mere. Så spørgsmålet, hvor går du så hen? Jamen, jeg havde jo hele tiden, altså hvad de fleste mennesker ikke er klar over, det er, at mit hovedvirke altid har været den søgende. Jeg har altid været søgende menneske. Jeg har studeret de her ting, siden jeg var 15 år. Musikken har altid været sekundær for mig. Så musikken har for mig været en måde at være i verden på. Ikke? Altså, man skal jo have en identitet. Man skal have et udkomme. Hvad lever du? Hvad laver du? Jamen, jeg er musiker, ja. Og så har jeg bagved det haft det her studium, som har været et Connemore-studie. Ikke fordi jeg skulle op til nogle eksamen eller have en eller anden udmærkelse, men simpelthen fordi det var et kald, et indre kald for mig. Sådan lige den korte introduktion her, så har vi hørt lidt om det. Du taler aramæisk, det sprog, man brugte på Jesu tid. Du har været i fængsel i Israel, sammen med gruppen Daisy. Ja. Du har pjekket fra skole rigtig mange gange, og været rundt omkring i de aarhusianske kirker og hører ordentlig musik. Ja. Du har sådan et forbryderregister med, du slipper fra skolen, og det har mærket din identitet senere for den musikalske vedkommende. Så lad os lige få lytteren til at lytte på, hvem de husker, du var. Yes.
Det er jo en klassiker, det her. Det er der ingen tvivl om. Det vil man kunne lytte på i mange, mange år endnu. Men Lars, lige for at komme tilbage til dig, så skal du beskrive dig selv som barn. Det gør du så glimrende i bogen. Jeg vil meget varmt anbefale den her bog, for den siger jo noget om dig som barn, men hele vejen igennem i det skift, du har lavet. Og som medvært har jeg i dag inviteret Jeppe Sø, som har arbejdet med kommunikation og medier ganske mange år. Velkommen til dig, Jeppe. Tak for det. Og Lars har indvilliget i, at du kan være med som medvært, fordi det kunne godt være, at to generationer ser lidt forskelligt på, hvad er det egentlig, Lars har været igennem, og hvordan opfatter vi det udefra? Det er jo fantastisk at få lov til at være den yngre generation. Ja, du har jo til gode at fylde 50, skal man sige. Ja, det har jeg lidt. Ja. Det har vi ikke til gode, desværre. Men så fra nu af, så er vi altså to omkring det her. Der er mange ting, men allerførst, Lars, hvad er det, du beskriver som helt lille barn? Du mistede din lille søster. Jamen altså, det var en helt central skifte i mit liv, kan man sige. Ikke? Altså, fordi jeg havde kort forinden, at hun døde, altså alle, der har haft søskende, har oplevet at få yngre søskende, der kommer ind lige pludselig og vil have noget opmærksomhed. Der har, tror jeg, alle har prøvet det der med, bare hun ikke var der. Altså sådan i et øjebliks jalousi. Og så sker der jo bare det, lige pludselig så er hun der sgu ikke mere. Og det er klart, at det var mit første møde med, at tankens kraft, den er faktisk, man skal passe på, hvad det er, man ønsker sig, ikke? Fordi man kunne gå hen og få det. Ikke? Så jeg var ramt af en enorm skyldfølelse på grund af det der, ikke? Og samtidig så betød det også, at jeg udviklede en meget særlig form for hvad hedder det, når man er sådan særlig... sensitiv. Ja, sensitiv. Ja. Altså, jeg begyndte at kunne fornemme andre menneskers smerte. Jeg kunne begynde at kunne have en fornemmelse af, at de voksne, de var ikke ærlige. Altså, de sagde et, men de mente i virkeligheden noget andet. Altså, alle de der omgangsformer, der var i 50'erne, hvor man ikke, modsat i dag, hvor man jo, det er en dyd at hænge sit beskidte undertøj ud til tørre, det gjorde man ikke dengang. Der foregik alting bag lukkede døre, og det skulle se bare godt ud af til. Ikke? Så det var den virkelighed, jeg befandt mig i, så det gjorde mig utrolig frustreret på en eller anden måde. Ikke? Vi skal måske lige ordne døden af din lille søster, ja? Fordi hun havde en hjernesvuld. Hun døde af en hjernesvuld, som man ikke kunne operere, og det var faktisk, hvad hedder han? Jeg vil godt se, det er virkelig 68 plus, ikke? Ja. Vi sidder og kæmper med her. Ja. Hvad hedder vores aarhusianske filminstruktør? Hvad er det, han hedder? Malmros. Det var Malmros far, der var overlæge op på KH, eller på Aarhus Kommunehospital, og det var ham, der skulle operere min søster. Og hvis I har set filmen om ham, som Malmros lavede om, så ved I, hvad det var for nogle problematikker, han var op mod. Og min søster var så en af dem, som han gik til der. Ikke? Så det var sådan set det scenarie, at hun... Jeg husker en meget, meget tydelig oplevelse af, at hun havde fødselsdag, og hun havde ønsket sig en cykel. Og mine forældre, de havde tænkt, der er 50-50 chancer for, at hun nogensinde oplever det her. Så de tog cyklen med op og gav hende på ved sengen. Og så det første, hun sagde, det var, den kan I godt tage med hjem, fordi at, I kan godt levere den tilbage, for jeg får ikke brug for den. Hun var simpelthen klar over, at hun skulle afsted. Og det var det, der også var rystende, ikke? Altså, og hun så samtidig var så afklaret omkring det. Og personalet rundt omkring var... Ja, altså hun var sådan en sol, altså mens hun var der, på hospitalet, ikke? Og dengang var det jo sådan, at overlægerne, de var alt bare stift, og det var et hierarki. Men på trods af det, så formåede hun simpelthen at samle personalet omkring sig. De optrådte jo foran med gryder og pander, og det var jo både overlæge dit og overlæge dat, ikke? Så hun havde sådan en karismatisk tiltrækningskraft, som var unik på en eller anden måde. Og uden at skulle afsløre for meget fra bogen, så har du jo set din søster mange gange siden, jo. Jeg har i hvert fald haft nogle... Jeg kan huske, en af de første... Altså, da jeg var 15 år, der var jeg virkelig, virkelig i en forfærdelig forfatning, kan man sige. Altså, jeg var helt... Jeg kunne ikke gå i skole, jeg var sensitiv på så mange områder. Og en dag, der falder der simpelthen en bog ind igennem brevsprækken på familiens... Og mit navn stod på. Der var bare ingen afsender. Og den dag, der aner jeg ikke, hvem der har sendt den bog. Og det var en bog med aforismer af en sufimester, der hedder Hasrat Inayat Khan. Og det første, jeg slog op på i den bog, det var en aforisme, der sagde noget i stil med det her. Hvis du vil gå os i møde, så vil vi bøje os og løfte dig op. Og for mig var det simpelthen
det første skridt på det, du kan kalde den spirituelle vej, eller hvad skal man sige. For mig var det englene, der talte til mig. Og det var første gang, at jeg udenfor, i noget som helst uden for mig selv, følte, at jeg blev mødt af nogen, som forstod, hvad det vil sige at være menneske. Og være i den tragiske tilstand, som det er at være menneske, sådan som jeg siger det. Og der påvirker det resten af livet? Ja, for pokker. Det var starten på min studie. Det var der, jeg startede med. Og det første, jeg gjorde, det var sådan set, fordi der stod flere ting i den bog, som animerede mig til det. Så bad jeg en bøn, og jeg glemmer til hvem? Til Gud. Om at give mig et tegn på, at min søster var i live et eller andet sted. Og umiddelbart efter, så dalede der en dunfjer ned for loftet og lagde sig foran min fødder. Og hvor den kommer fra, det aner jeg ikke. Jeg aner det simpelthen ikke. Men det var ligesom åbningen for mig til, at der er mere mellem himmel og jord. Jeg blev mødt i mine, også i de syner, som jeg havde, og visioner og sådan noget. Men det talte man ikke om længere? Er du rigtig klog? Nej, det kunne man ikke. Kan man tale om det i dag, Jeppe? Jamen det ved jeg. Jeg sidder faktisk lige og tænker på, at hvis det havde været i dag, så havde du fået et eller andet bogstavsdiagnose, og man havde puttet dig i specialskole og alt muligt. Altså det der med, som du også beskriver i bogen, at du var stille i den første periode af dit liv, er det ikke i virkeligheden væsentligt, at børn også får lov til at være tænksomme? Var det ikke i virkeligheden bare det, du var? Det tror jeg, du var fuldstændig ret i. Altså det er der jo ingen tvivl om. Altså også det, jeg er jo så lykkelig for, at jeg havde nogle forældre, som i den grad lod mig være også altså. Det kan godt være, at man ikke har vidst, hvad man skulle tage, hvad skulle man gøre. De fortalte mig, at de tog mig til en skolepsykolog, som simpelthen sagde, at de havde bragt nogle skriverier med, som jeg havde. Jeg var allerede begyndt at skrive dengang om hvad det var, jeg oplevede. Og så havde han sagt til dem, hvis ikke I stopper den dreng med det der, så kan jeg ikke tage ansvaret for, så bliver han indlagt. Altså, det var holdningen. Mm. Og det var de selvfølgelig ikke interesseret i. Så de lukkede bare det der ned ved det psykolog, og så de tænkte, jamen, han skal have lov at skrive, ikke? De var klogere end psykologen? Ja, selvfølgelig. Det var klart, de kendte jo lidt mere til mig, end psykologen gjorde, ikke? Og der var nogle andre ting, der herskede dengang. Nogle andre normer, der herskede på, hvordan behandler man sådan. I skal huske på, jeg havde en moster, der fik det hvide snit stadigvæk i 50'erne. Bare lige for år. Ikke? Altså, det var noget, man gjorde sådan. Nærmest med en skruetrækker, ikke? Så du har været påvirket meget af de her ting? Det har jeg da helt sikkert. Ja. Helt klart. Vi skal tale meget mere om det her lidt senere, men vi skal måske bare lige tage et stykke musik mere, som bringer dig frem i tiden, også i erindringer hos os andre frem omkring, hvem Lars Muhl er, ud over det spirituelle. Don't let me write it down now.
tur af Memory Road, det her jo, så vi forstår, hvem vi har i studiet. Det er Lars Muhl, vi har i studiet i dag, og som medvært har jeg Jeppe Søe. Og det er for ligesom at tage de to generationers syn på, hvad der er sket, ikke med Lars Muhl, men i tiden, mm-hmm. som du har reflekteret over. Du har jo også været ude sammen med dine musikere i mange situationer, som i dag ville være utænkeligt. Mm-hmm. Hvorfor valgte I med Daisy at tage til Israel af alle steder? Altså, du skal regne med, at det var i 1969, ja. Og der var der ikke noget, der hed festival om sommeren. Mm. Det vil sige, at et hvert band, som ikke skulle stå på en blokvogn, og det gjorde kun Dansktop, så med respekt for sig selv, så måtte man over sommer og vente på, at sæsonen startede. Så fik vi en kontrakt, en 3 måneders kontrakt, igennem en københavnsk manager i Israel, hvor vi skulle spille i 3 måneder. Mm. Så det var en af grunden til, at vi gjorde det. Så vi pakkede en bil og kørte ned igennem et sønderskudt Jugoslavien og ned til Grækenland, tog færgen over der, tog døgnens tur til Israel og var der i 3 måneder. Men I blev jo ikke bare på festivalerne i 3 måneder. I blev også låst ind i fængsel. Jamen altså, hvad skete det? Det var jo en tid, hvor at vi som ungdomskultur var meget søgende på den måde. Altså, vi ville udvide bevidstheden. Vi røg ikke has for at blive skæve, altså at glemme alting. Tværtimod, altså, der var et andet sigte. Det var ikke for at blive bevidstløse, men for at blive bevidstgjorte. Så der blev eksperimenteret på kryds og tværs, og mange af dem, som sidder og hører den her udsendelse, har måske også nogle kære minder fra dengang. Men så det var egentlig bare årsagen. Det var ikke, fordi vi var som noget specielt i den forstand. Vi befandt os i et land, hvor has var meget let tilgængeligt, og hvor alle røg det. Og hvis vi ikke havde set noget has, inden vi kom i fængsel, så vi i hvert fald så meget af det inden i fængsel, at det var fuldstændig surrealistisk, at vi sad der. Men vi sad der altså i 8 dage. Hvordan var det? Jamen, det var en... Jeg ville faktisk ikke have været den oplevelse foruden. Altså, du kommer ind et sted for det første, hvor der er... Du skrev med, vi var jo 18 år, ikke? Blåret, lyshåret, langhåret, og kommer ind i et fængsel, der er fyldt med homoseksuelle, voldsforbrydere osv. Altså, det var ligesom at blive kastet for løverne. Ikke? Hmm. Heldigvis så var vi så sammen, så vi sad i den samme celle. Men der var et hul til at forrette din nødtørfte, og så var der en stenbriks, så var der en hane med koldt vand, og det var det. Og så var der gårdturene, hvor man så bliver linket sammen 2 og 2, og kommer ud i et miljø, hvor man bare altså skal passe på hinanden i verden. Mm, mm. Så det var det var der, hvor drengene de blev til en form for mænd, kan jeg sige. Var I godt klar over, at I kom ud igen? Altså, så det vidste vi ikke noget om. Jeg fik at vide, at den første, jeg blev linket sammen med til den første morgentur, de havde hørt historien om, hvem vi var, hvor vi kom. You'll get 10 years. Nå, okay. Og Freddy Wetland Hansen var i Libyen taget i Tyrkiet, der havde fået 30 år. Og vi kendte jo ikke noget til retspraktisk dernede. Så. Men heldigvis, så, da vi så kom for retten 8 dage senere, så brugte man den begrundelse for, at selvfølgelig vores alder, vi ikke var så gamle, men at danskerne havde hjulpet jøderne under krigen. Det var faktisk noget, man lavede vægt på, ikke? Så vi fik en bøde og en betinget dom, og det var det. Men du vendte tilbage til Israel mange gange? Ja, det jeg gjorde, fordi da vi skulle hjem derfra, der græd jeg simpelthen, altså helt bogstaveligt, fordi at jeg hørte til der. Ved du, hvorfor du gjorde det? Ja, det ved jeg godt i dag, men det gjorde jeg jo ikke dengang. Men jeg følte bare en enorm... jeg hørte hjemme der, ikke? Altså, hvorfor? Jamen, jeg har åbenbart nogle rødder der, som ikke er til at sådan... Altså, i din bog skriver du, jeg hedder Lars Muhl, men jeg kunne godt have heddet noget andet. Ja. Hvad mener du med det? Jamen, jeg mener jo stadigvæk, at vi har, som sagt igen med drengen der i en mente, at vi har nogle skjulte identiteter, som måske har et andet, som skulle have et andet mærke for ligesom at løsrive os, for den vi er så fastgroet i, ikke? Altså, jeg tror ikke på inkarnation. Jeg ved, at vi har flere liv. Så derfor kunne det jo være, at det havde noget at gøre med nogle tidligere tilværelser, der knytter an til det område, til det land. Hvad betyder religion egentlig for dig, inden du tog dig ned? Jeg kommer jo fra en arbejderkultur, hvor der overhovedet ingen religiøs baggrund var. Men jeg har altid været religiøs, kan man sige, på altid haft et forhold til Jesus skikkelsen.
Og så det var jo også, altså, du ved, at man kommer til Israel, og lige pludselig finder ud af, at den ene dag spiller du i Nazaret, den næste dag i Bethlehem, den næste dag ved Genesaret sø, og så i Jerusalem. Altså begynder der lige at gå en pros op for dig, for fanden, det var her, det foregik, ikke? Mm. Så det er den, det er den tiltrækning, jeg har på det, ikke? Og så også fordi, siden jeg så begyndte at studere det arameiske, som er mor til både arabisk og hebraisk, så knytter det også ekstra ind, fordi at jeg har jo selvfølgelig fået en masse venner også der, som beskæftiger sig også med det her, og er i dag gift med Gita Ben David, som også har boet der i mange år. Men tror du, at den tur med Daisy og fængslet, er det, der lagde kimen til, at du skulle have med Israel at gøre? Ja, det er klart. Altså, det er der fik jeg åbent op for, hvad er det her for noget? Helt sikkert. Det er der ingen tvivl om. Talte du med nogen om det dengang? Jamen, det der var sært, det var, at på et tidspunkt, mens vi i Daisy var dernede, så om dagen havde vi jo fri, og den lejlighed, vi havde, vendt ud til en vej, hvor der lå en skole overfor. Og jeg var kommet til at kende en ung dreng, der hed Simon, på 13 år, som på en eller anden måde var en gammel sjæl. Og vi var fuldstændig på bølgelængde. Altså via ham fik jeg på en eller anden måde åbnet op for den forbindelse på et dybere plan. Altså det var en meget sjældent forbindelse. Så ja. Jeppe, du arbejder med kommunikation i dag og samfund og samfundsdebat. Hvor mange hører du tale om reinkarnation, og du ved det, Lars, at der er inkarnation. Er det et emne, der man kan tage op sådan almindelig i dag? Jamen, det tror jeg i virkeligheden, det er, fordi vi er jo søgende stadigvæk. Altså, nu sagde du før det der med, at man i ungdomsoprørets tid var søgende, men det er vi jo i virkeligheden stadigvæk. Vi ved bare ikke, hvad vi leder efter. Men du ved det. Altså, kan I huske engang, der var et interview, et gamle interview, det ligger vist inde på YouTube, begynd at se det, det er sort-hvid Carl Gustav Jung, der sidder i en 60'ers situation ved en kamin. De sidder begge to og ryger pibe. Intervieweren læner sig lidt fremover. Nu skal der virkelig ske noget. Han har spørgsmålet, som han har siddet og ventet på. Herre professor, tror de på Gud? Så er der lang stilhed. Jung, han læner sig også fremad. Nej, jeg tror ikke på Gud. Jeg ved. Og så er der bare helt stille. Det var bestemt ikke noget, man sådan lige... Og det er den vished. Hvad var det, som Jung kunne sidde og sige med sådan en sikkerhed, at han vidste, som alle vi andre går rundt og knap nok tør stole på. Eller tale om. Ja, og jeg tænker, vi lever, for eksempel bare, hvis vi nu tager udgangspunkt i den kristne tradition, som vi alle sammen, mere eller mindre, er vokset op i. Vi kalder os selv kulturkristne. Ikke forpligtende. Vi kommer, hvis der er en konfirmation. Vi kommer, hvis der er en barnedåb. Ingen ved, hvad der står i Nye Testamentet, stort set. Altså, det er en så lille procentdel, der ved, hvad det kristendommen i hele taget handler om. Og alligevel så bekender man sig til det. Altså jeg tænker, hvis det ikke er en udbredt form for bevidstløshed, som på en eller anden måde har sneget sig ind alle steder i det her samfund. På alle, altså man vil ikke vide noget. Altså samtidig med, at du, I må undskylde, jeg springer i det, men det er fordi, at det betyder virkelig noget for mig det her. Det er, at for ikke lang tid siden fik vi at vide, at det her Roundup var nået ned til vores grundvand. For 10 år siden fik vi at vide, at det kunne ikke lade sig gøre. Nu er det der. Samtidig med, at det er måske det mest presserende problem, der er i tiden, der sidder man inde på Christiansborg og diskuterer, om der skal være et burkaforbud. Og bruger, det er det, medierne er fyldt med. Befolkningen er optaget af sugar dating. Hvis det ikke er en proportionsforvrængning ud over det helt sindssyge, altså hvor man kan sige, Er der tale om en form for sindssyge? Er det der glyfosat, altså er det virkelig kommet så meget igennem, at folk har mistet hukommelsen om, hvad det her det handler om? Og det er spørgsmålet, jeg tænker, hvorfor er vi så bange for at tale om noget, som er så livsvigtigt? Når vi kan for eksempel, så kan vi gå ind og se, der findes fuldstændig, Du kan ikke komme efter noget som helst. Nogle undersøgelser, der viser, at glyfosat, som er i næsten alle vacciner, som vi pumper ind i vores børn, i vores drikkevand, altså i Roundup osv., på alle ikke økologiske grøntsager, det er det, der afstedkommer autisme, ALS, demens, og så kan du selv fortsætte listen derudad. Hvorfor
er der ingen, der vil diskutere det. Hvorfor vender folk ryggen til det, og det, helst, nej, det er for ubehageligt. Det kan sgu godt være, at det er for ubehageligt, men på et eller andet tidspunkt, så er vi bare så inficeret af glyfosat, at vi kan hverken huske, hvad vi selv hedder, hvorfor vi er her. Det er jo det, der lammer nerverne på larverne. Jamen altså, nede i jorden, så. Jeg tænker bare, at der må være nogen, som på en eller anden måde har noget godt til at rejse op og sige, prøv at høre, venner. Det kan jo ikke nytte noget, at den store bagdyst, det er hyggeligt alt sammen. Det er også hyggeligt at læse alle de her vidunderlige kriminalromaner. Der, underholdning er der ikke noget galt med. Der er bare for meget af det. Undskyld mig. Så kommer vi til 2017, og vi har faktisk mange år, vi skal tilbage til. Men kunne vi lave den aftale, at vi mødes igen i næste udsendelse? Mm-hmm. Og Jeppe, der skal vi se lidt på, hvad der egentlig skete med Lars, efter han havde været i Melodi Grand Prix. Det skal vi slutte af med det nummer her, for det var du i 1992. Ja, det er også en tekst, der er meget op til, hvad der foregår i flygtninge. Den var måske ovenikøbet profetisk, den lille sang. Lad os høre den. Tak for nu. Min søster, hvor er min bror? Kan nogen sige mig, hvor kærligheden bor? Jeg er en af mange, men vi er en af hver. Jeg bor på gaden og går i lån. Og jeg er det spørgsmål, ingen forstår. Europa bløder, mens vi bare går og går. Og jeg kan gå. Velkommen tilbage til Lars Muhl som gæst i programmet her, i anledning af bogen Lars Muhl, drengen, der gav den blinde sine øjne. Og ikke mindst 50 års jubilæum som kunstner. Og i første udsendelse talte vi lidt om, hvordan du egentlig startede som kunstner. I virkeligheden pjekkede du fra skole og gik ind og lyttede på orgelmusik i de aarhusianske kirker. Ja. Og det gav dig inspirationen til, at der var noget, du skulle her. Ja. Du mistede din lille søster, det gav dig et syn for noget. Mm-hmm. En tredje eller fjerde dimension i livet i virkeligheden. Ja. Og vi kom til at tale lidt omkring din musik, som jo i virkeligheden er noget, du gerne vil give og ikke underholde med. Ja. Og hvad er det, at underholdningen den lige har problemer med? Hvorfor må man ikke underholde med det her? Man må underholde alt det, man vil, men jeg tænker bare, at der bliver en så meget af det, at
Jeg tænker, det bliver en led i en bedøvelseskultur, i stedet for en bevidstgørelseskultur. Jeg synes, der må godt være noget mere balance i det. Og det er det, jeg savner. Kommer det til at ligne håndbold og fodbold og alt muligt andet? Ja, altså også hele vores tilgang til at bruge det. Altså det er sådan noget brug, smid væk. Eller, men i 70'erne skrev I jo meget politisk musik. Jo, helt klart. Men jeg savner også, at måske lige den form, men at noget, der er tilsvarende i dag, ikke? Altså vi har selvfølgelig i rapkulturen noget, af, der svarer til det, men det bliver sgu hurtigt på en eller anden måde. Det er stadigvæk underholdning, ja. På en eller anden måde. Det vil noget andet først. Det vil noget andet. Det vil bedøve. Ja. Okay. Og som medvært igen, som sidste gang, Jeppe Søe, velkommen til igen. Fordi det, der er interessant, det er måske at kigge på Lars og hans bog og hans liv for to generationer. Og det lyder måske mærkeligt, men Jeppe er en anden generation end min. Jeg tror faktisk, jeg er 20 år. En yngre mand. En yngre mand. Ja. Så derfor er det måske interessant at prøve at konfrontere Lars ud fra et yngre synspunkt. Hvad er det egentlig, du har gang i? Mm-hmm. Det vi talte om sidst, det var også meget, at du har den åndelige dimension i det her. Mm-hmm. Og den fandt du lige pludselig. Men da du skrev det nummer, som vi sluttede med i sidste udsendelse, det var Europa, ja. Hvor sagde du selv måske en profetisk sang til Melodi Grand Prix, det tror jeg ikke, at dommerne synes, nej. Men det synes du. Ja. Det var midt under en sygdom, og hvad var det for en sygdom, du havde? På det tidspunkt var jeg flyttet til Samsø, og egentlig var trådt ud mere eller mindre af musikken. Altså jeg var holdt op med at turnere, men jeg skrev stadigvæk musik hovedsageligt til andre. Og var begyndt at skrive bøger og sådan noget, og begyndt på det fordybningsarbejde og oprydningsarbejde i mit eget liv, som var nødvendigt. Og lige pludselig, som lyn fra en klar himmel, blev jeg sengeliggende fra den ene dag til den anden. Af hvad? Ja, det var, jeg kunne ikke få nogen diagnose, men jeg var stort set ukampdygtig, kunne ikke røre mig, havde lammende ondt, og ja, lå der, og det tog... Det perioderne, hvor jeg lå ned, blev længere, end hvor jeg stod op. Ikke? Og det varede 3 år, uden at jeg kunne få nogen hjælp. Jeg var også til et hav af alternative behandlere, som ikke kunne ane, hvad de skulle stille op med mig. Så efter 3 år, så kommer jeg i forbindelse med, jeg kendte Pia Rav i forvejen, men hun ringer sig til mig en dag og spørger, hvad pokker der er vejen med dig, fordi jeg udeblev fra nogle møder, som jeg skulle have deltaget i. Og så fortæller jeg hende, at jeg ligger faktisk her. Jeg har ingen diagnose, så det er derfor, jeg ikke rigtig kunne sige til nogen, jamen jeg fejler det eller det. Jeg lå jo og ventede på, at der skulle komme en her forbedring. Ikke? Så siger hun, hvorfor har du ikke fortalt mig det noget før? Fordi jeg kender en mand, der kan hjælpe dig med det der. Okay, sagde jeg. Jamen sådan og sådan. Så tænkte jeg, det er endnu en af de der baksalmer. Ikke? Men en uge efter, så havde jeg det så sådan, at jeg ringer ham op. Og hvor boede han henne? På det tidspunkt havde han en konsultation i København. Og jeg kunne ikke komme igennem. Og ugen efter ringede jeg så og kom igennem med det samme. Og med det samme, jeg hørte hans stemme, der kunne jeg bare høre, der var en eller anden elektricitet, altså vibration i den stemme der, som jeg jo ikke på det tidspunkt kunne lokalisere, hvad er det her for noget, men der var en genkendelse. Og så siger han, hvad drejer sagen sig om? Og han var meget sådan præcis. Og så siger han sådan, jeg skal have en tid hos dig. Så siger han, det kan jeg ikke lade sig gøre. Så jeg har ventetid over et år. Så siger jeg til ham, det bliver du sgu nødt til, for ellers så dør jeg. Så fortæl mig lige, hvordan. Og jeg fortalte ham. Nu skal du høre, jeg siger han. Nu kommer du over til mig om et halvt år. Og indtil da, så skulle det sådan set være i orden. Farvel. Og så lader han røre. Sådan var det. Ja. Og jeg tænkte, nå, okay, ja. Og en halv time efter, så mærkede jeg sådan ligesom en, der bankede mig lidt i nakken. Og så blev jeg enormt træt. Og gik op og lagde mig og sov i en times tid. Eller dyb søvn. Vågnede op og kunne mærke, der var sket en afgørende forskel. Og hvis jeg skulle beskrive, hvad det var, så var det ligesom en verden, der i 3 år havde været i sort-hvid, lige pludselig var i Technicolor. Jeg kunne simpelthen høre fuglene synge ned på den anden ende af Samsø. Det var fuldstændig vildt. Fuldstændig vildt. Så fra det øjeblik, der begyndte jeg at udvide min verden, som ellers var gået fra min seng ned til toilettet og tilbage igen. I 3 år. Altså, prøv at tænke, at man kan vende sig til det. Og Gud til jer det. Og i de halve år der skete der så mange ting. Jeg holdt op med at ryge, hvilket jeg havde prøvet at gøre før. Det var fuldstændig umuligt. Der var så mange ting, der forandrede sig. Og da jeg så endelig skulle over og møde ham på den dag der, så var han flyttet. Og da jeg er på vej ned derfra, så får jeg et telegram, der kommer i et grønt cykelbud med et telegram med mit navn på, som han vidste jo, at han havde en konsultation med mig der, og havde så bedt en om at komme med det telegram på det tidspunkt der.
Og der stod simpelthen, ja, du må undskylde, at jeg har ulejt dig herover, men jeg er i mellemtiden flyttet til Andalusien, hvor jeg bor. Så der bor jeg fast nu, men jeg vil gerne møde dig oppe i de franske Pyrenæer, i en by, der hedder Montségur. Den er den dato, for det er det klokkeslæt. Okay. Og det var klart, det blev jeg nødt til at tage ned. Så det gjorde jeg, og det var en halvanden måneds tid senere. Tog jeg toget fra Aarhus Hovedbanegård klokken 5 om morgenen. Døgnet efter stod jeg af klokken 5 om morgenen nede i Fura, nede i Pyrenæerne. Og det var starten på et fuldstændigt nyt liv, kan man sige. Fordi du skal regne med, at jeg har studeret i alle de år. Altså musikken var herude, men om bagved, der var mit virkelige liv. Når du siger om bagved, så er der også historier, der går på, at når I var på scenen sammen, mm-hmm. så sad du ofte bagved, hvis du skulle hive dig ud af, at du sad og læste filosofi og alle mulige andre ting. Jamen altså, jeg kan huske, at vi skulle, Wormgun skulle åbne på den store scene på Roskilde et år. Og 2 minutter før, at vi skal på scenen, der kommer de ind og banker på døren og siger, nu må du altså komme. Og der var jeg fuldstændig i det helt andet sted. Og da jeg kom ud på scenen der kan jeg huske, at jeg ligesom så mig selv udefra. Jeg tænkte, hvad fanden laver du egentlig her? Og det var egentlig der, hvor jeg besluttede mig for, det skulle ske en ændring. Og så tilbage til seeren her. Ja, så seeren han kaldte mig derned, og der tog jeg selvfølgelig ned, og det begyndte blive til et, du kan kalde det en troldmandens lærling i 3 år, hvor vi stort set var sammen hele tiden, og jeg observerede, hvad det var, han gik og beskæftigede sig med, og hvor han prøvede at... Så du flyttede fra Danmark faktisk? Ja, det gjorde jeg. Og hvad fik du ud af det? Altså, blev du så en seer? Nå, men du skal vide, altså, jeg har jo studeret de her ting, men jeg har aldrig nogensinde praktiseret på den måde, som man vil sige, hvis man nu er religiøs, for eksempel, uanset hvilken religiøs observans man har, så vil man sige, at man har... muslimerne beder 5 gange om dagen, og kristne gør sådan, og du ved, altså... Jeg har ikke haft nogen praksis. Jeg vidste jo, jeg læste bare, det var det intellektuelle foretagende for mig. Så nu møder jeg lige pludselig en tidligere militærmand, som har den mærkværdige evne, at han på afstand kan læse en diagnose på et menneske. Det vil sige, selvom folk, de hver morgen mellem 8 og 9, der ringede folk fra hele verden, og med alle mulige ting. Ja, jeg har sådan og sådan, sådan, sådan lige et øjeblik. Så stiller han total diagnose. Jamen, du har noget med leveren og sådan og sådan, sådan. Men det skal du ikke være ked af, det ordner vi. Og så ordner han det på afstand. Og sådan var det hver eneste morgen, og det er sådan, har det været hele hans liv, siden han forlod militærkarrieren. Mm. Så det var den evne, han altid har haft, men ikke har vidst, hvordan han skulle omsætte til noget brugbart. Og jeg har sidenhen lavet en dokumentarfilm om ham, som man kan se i visse biografer. Og der kan man jo se, fordi mange af de optagelser, jeg har taget, som stammer helt tilbage fra, da jeg mødte ham, der sidder han og ryger og får et glas vin og sådan noget. Og så er der mange inden fra det, du kalder nyspirituelle verden, der siger, hvordan kan det, han være en hellig mand, når han sidder og ryger og drikker? Så siger han, hvem siger, han er en hellig mand? Han har aldrig nogensinde... påkaldte sig den opmærksomhed og ville kaldes en hellig mand. Det var han fuldstændig ravruskende ligeglad med. Ligesom jeg er sikker på, at Jesus var fuldstændig ligeglad med, om han var kaldt en hellig mand. Men det kunne jo ikke forhindre ham i at gå rundt og hjælpe tusindvis af mænd. Ja. Og det gjorde han jo også. Seeren hjalp også mennesker hver eneste dag med sine evner. Fik folk ud af kræft, af alle mulige sygdomme. Der var jo ingen ende på, hvad han kunne foretage sig med de evner. Så for mig, der lærte jeg noget væsentligt, at det ord er saksus med taknemmelig. Enhver kan stille sig op og sige, jeg er kristen, og jeg er muslim, og jeg er dit, og jeg er der. Fint nok, du. Lad os lige se det i praksis. Ik? Fordi hvis det betyder, at man skal slå en hel masse mennesker ihjel for at være en rigtig det ene eller en regler, så count me out, som man siger. Ikke? Altså, der skal være overensstemmelse med det, som man prædiker, og så det, man gør. Og hvis der ikke er det, så kan man jo kalde sig hvad som helst. Og det tænker jeg, det er en rigtig, rigtig god regel, som man selv kunne implementere, uanset hvad man gør. Vi kan kalde os, hvad vi vil. Men hvad er vi, når dagen er omme? Hvad har vores gerning været den dag? Det er det, der optager mig. Jeppe, hvad siger du til sådan noget her? Jamen jeg er jo meget optaget af det, fordi jeg har i virkeligheden den samme tanke, som du siger, der har jeg haft om Jesus altid, hvor Jesus for mig måske bare var en seer, og man så
400-500 år efter har skrevet en bog om det her fantastiske menneske, som man synes var fantastisk. Mm-hmm. Altså hvis man, jeg tror ikke på, at han har gået på vandet. Jeg tror heller ikke, han har lavet vand om til vin, men jeg tror, han har haft en betydning for rigtig mange mennesker, og man så efterfølgende har skrevet ned. Og når folk så har sagt, du er jo gak, og han er gak, og alt muligt, jamen så har man sagt, jamen han var et fortryllende menneske, han kunne nærmest gå på vandet, han kunne det ene eller andet, man har talt ham op. Ja. Jeg tror faktisk, vi lever i en tid, hvor vi slet ikke tror på mirakler, og hvor vi har meget, meget svært ved at tro, at vi gør der nærmest til gagak, ikke? Hvis man hører sådan nogle historier. Og det må du sikkert også møde. Altså folk, der siger, jamen, du er i et helt andet univers end os andre. Ja, altså både og, vil jeg sige, fordi det er jo også et spørgsmål om at være et troværdighedsvidne. Altså det er jo også et spørgsmål om netop ikke måske at tale noget op, fordi det behøves man ikke at gøre. Altså jeg kan jo kun berette det, som jeg har oplevet og som jeg har erfaret. Og jeg tror, det er, at mennesker, som hører mig tale om de ting, måske fornemmer, uden at de man kan sætte et ord på, og en definition på, hvad der er rigtigt eller forkert, men at man fornemmer, der er sgu noget her, ikke? Fordi hvis jeg skal være ærlig, altså hvad jeg har oplevet i forbindelse med den her mand, så for mig er der slet ingen tvivl om, at Jesus med lethed ville kunne have gået på vandet, eller forvandlet vin til vand. Altså, jeg har oplevet så mange ting, som er et opgør med vores begrænsede opfattelse af, hvad virkeligheden egentlig er for en størrelse. Og noget af det, som jeg synes, der er mest interessant, når jeg nu har, altså du ved, jeg har studeret alle religionerne. Altså, da jeg var inde i den kristne mystik, som jeg jo stadigvæk er løbende, og alle teologerne, altså, så der, hvor jeg kan se, at tingene kommer til kort, det er jo simpelthen, at der, hvor vores opfattelse af virkeligheden, den strander simpelthen ved nogle fordomme og nogle begrænsninger i vores måde at udvide tankesættet på, som hænger fast i dogmer og egentlig har rod i angst for Gud, lille mig, ikke? Så der, hvor jeg finder, at der i virkelig kommer et, hvad skal man sige, en håndsrækning, det er fra kvantefysikken. Som egentlig, hvis man tager Max Plancks fra 1944, en beskrivelse af, som jeg vil sige, den smukkeste beskrivelse af Gud, som jeg kender, hvor han siger, det er min erfaring, at der bag alt skabt befinder sig en overordnet intelligens, som styrer alting. Jamen, er det så ikke sagt? Altså, så har vi ligesom også gjort op med den gamle mand med det hvide skæg, og fred være med ham. Han er jo en arketype, som betyder noget, mens man er på et bestemt trin. Men vi kan jo ikke hele tiden være fire år med. Vi er jo også nødt til at tage ansvaret for at tage det næste skridt. Og så tænker jeg på, at Einstein jo engang sagde, at man kan ikke løse problemer med den samme tankegang, som har skabt problemerne. Fint. Hvornår tager vi så fat på næste? Og noget, som mange ikke er klar over, det var, at vi elsker jo at tage Einstein frem i mange sammenhænge og citere ham. Men der er et citat, som ikke mange er klar over. For eksempel på et tidspunkt, hvor Einstein var på sit højeste, så sagde han, hele verden bøjer sig for mig, men jeg bøjer mig kun for mesteren Peter Dønov. Siger folk så, Peter Dønov, hvem er han? Er han en kollega, som ikke er så kendt, som han gerne vil fremhæve? Nej, Peter Dønov var en bulgarsk kristen mystiker, som arbejdede med bøn, meditation, dans, alle mulige, lyd, sang, you name it. Vil det sige, at Einstein må på en eller anden måde have haft en forbindelse her? Ja, men det er en, som man helst ikke taler om, fordi så går vi ind i det metafysiske rum, og det er der, hvor vi ikke rigtig, der mister vi kontrollen. Og det er jo egentlig det eneste, der er galt, er, når folk ikke ved, hvad man taler om. Det er jo bare angsten for det ukendte. Jamen, hvis du ikke ved noget om det, så sæt dig ned. Her er en bog, kære ven. Læs om det. Sæt dig ind i det. Det er jo ligesom at gå op og tage et kørekort. Hvis du aldrig har kørt bil, så er du jo nødt til at lære, hvordan er færdselsreglerne. Er det vores problem i samfundet, at vi taler om ting, vi ikke ved noget om? Ved du hvad? Der er nogle uddannelser, som er så langt bagefter i det. Altså, forskere inden for forskning, inden for teologi, det står fuldstændig larmende stille. Altså, det er simpelthen nærmest uhyggeligt. Og der er der en angst for at miste fodfæste, hvis man først har fået et opnået en eller anden position, så skal man fandme ikke komme og snakke om inkarnation, for eksempel. Eller noget som helst andet. Altså, vi skal lige tilbage til virkeligheden. Bare lige spørge dig inden da.
Kan du selv det samme som seeren? Nej, det kan jeg ikke. Men jeg bruger min egen måde at gøre tingene på. Så du kan godt helbrede folk? Det har jeg gjort mange gange, ja. Jeg vil lige komme tilbage til den anden virkelighed. Det er simpelthen et stykke musik for dig igen. Lige et lille tilbageblik, det er måske meget godt efter den her lange samtale, om noget, som mennesker måske har lyst til at tale om, men som de ikke taler om. Hvorfor, Lars, går du ikke i højere grad ud og prøver at bruge dit navn til at sige, nu må vi altså tale om det her? Tale om karismatisk menneske og mennesker. Fordi, og dem, ved du hvad, ja, da jeg var i showbizen, og der fandt jeg bare ud af, at der er et eller andet midtningspunkt i mig, med at hele tiden skulle være et officielt menneske og være på den måde. Og så der må også være en sammenhæng mellem det, man, hvis du om vil, prædiker, og så det, man gør. Og du kan ikke både være ude og inde på en gang. Altså, jeg har skulle bruge mange år på også at lave mit hjemmearbejde, altså indad. Og så er jeg ikke, det interesserer mig egentlig slet ikke, altså. Jeg tilbyder nogle foredrag og nogle ting, og der kommer mange mennesker til det. Og der er en stor interesse for de her ting. Og så tænker jeg bare, jamen, hvad mere skulle jeg gøre? Altså, mine bøger er jo også ude i 25 lande, for eksempel, som handler om de her ting, på 10 forskellige sprog. Så jeg rejser også utrolig meget rundt og laver ting i England, og har meget at gøre med forskere i andre lande, som beskæftiger sig med teologi. Med de samme emner? Ja, fuldstændig. Vi talte her om under pladen her, eller sangen, du havde før, der siger Jeppe og jeg til hinanden, hvad sker der så? Måske går der nogle år, så skriver de en bog om seeren, som bliver en ny religion. Mm.
Altså for det første, så, ja, det kunne da godt være. Nu har jeg jo skrevet en bog om ham, kan man sige, og været hans Paulus, om du vil, ikke? Jo. Men hvis man så læser den bog, så vil man også kunne læse der, at der vil man finde alle argumenterne for at starte en religion, vil jeg sige. Fordi det er ikke interessant. Altså, for mig er der slet ingen tvivl om, at Jesus fik sin opdragelse, for eksempel hos essæerne ved det døde hav og på Karmelbjerget, i den tradition, og egentlig gik rundt og satte folk fri med sit budskab. Og det var egentlig det. Træk dem ud af den låsthed, som de befandt sig i. Enten om det var en fysisk eller en psykisk sygdom, man var i. Og det egentlig var. Altså, essæerne var helbredere, healere, om du vil. Og det var hele deres virke. Men så siger du på et tidspunkt til os, at først så opstår den karismatiske person af en religion, ja. Og hvad sker der så? Ja, så kommer funktionærerne og skal sætte det hele i system. Altså, hvis du går ind i Steiner-bevægelsen i dag, så sidder en masse mennesker og siger, hvad vil Steiner, hvad sagde Steiner? Han sagde sådan og sådan. Hvad vil han have sagt i dag, vil jeg jo sige. Det vil være interessant. Den der fornyelse, som jeg også savner i folkekirken, at man er ind ved noget, der skete for 500 år siden, en mand, som man fejrer i dag. Ikke? Så det er regulativer i stedet for? Ja, altså, du ved, altså en fastlåsning, en fastfrysning. Og hvis ikke en bevægelse er i bevægelse, så stagnerer den jo, og så fryser den til is, og så går folk bare den sted. Men der er vel også noget grundlæggende og en tradition og sådan nogle ting, som man kan fastholde. Ja, men så tænker jeg, hvorfor så ikke gå tilbage til det oprindelige, til urstoffet? Hvor kommer det fra? Og så tage udgangspunkt i det, i stedet for at tage udgangspunkt i en lang række teologer. Det kræver en stor viden og en læsning om viden. Det kræver sådan set, altså man lærer jo hebraisk på teologisk. Problemet er bare, at hvis man ikke forstår, at der er en tradition inden for det at tale det sprog, som hedder midrash, som betyder at uddrage sandheden. Og det er det, som Jesus, han, når han taler, så læg med til, at han siger, lad de, der har øre, høre, og de, der har øjne, se. På armæs, der betyder det simpelthen, læs nu bagom for pokker. Se, hør, hvad det er, jeg siger. Lad være med at tage tingene for deres pålydende. Gå ind bagved. Men hvis man ikke er klar over, at armæsk er andet end et talesprog, så misser man det hele. Når man forstår, at det er nøglen til den bagvedliggende psykologi i det sprog, som Jesus talte, så kan jeg godt sige dig, hvis jeg forklarer det her, og folk de forstod det, så vil det være fuldstændig mindblowing. Og det er det, jeg ikke forstår, at man ikke begynder at åbne sig op for. Det er også i arabisk, det er også i hebraisk. Jeppe, sådan en debat, har det slet ikke fodfæst i Danmark, tror du? Man kan i hvert fald sige, at folkekirken jo i hvert fald har svært ved at åben for den. Og jeg tror også, at nogle af de debatter, vi har lige nu om religion, de handler jo om en religion mod en anden. Hmm. I virkeligheden det, vi taler mest om. Der er kommet en ny religion ind, en ny tanke ind i vores samfund. Og så i stedet for at favne den og sige, hvad vil du, og hvad tror du på, nej, hvor spændende, så bliver vi protektionistiske i forhold til vores egen religion. Det er lidt sådan, ærgerligt, vi bygger kæmpe store grøfter mellem os, og der er brobyggere, som skal lave store broer over, men i virkeligheden burde vi jo putte noget i den grøft i stedet for at bygge mærkelige broer hele tiden. Altså den kristendom, hvis man kan tale om kristendom som sådan, fordi vi skal huske på, at kristendom var ikke opfundet på Jesu tid. Det blev den løbende og blev stadfæstet til 325. Men hvad var det for en tradition? Og den tradition, ud af den tradition, kan man sige, er også islam udsprunget, en del af jødedommen osv. osv. Men det, der er tankevækkende, hvis du virkelig vil, altså jeg var i Syrien i 2002 og mødte en række sufier der. Og det, der er tankevækkende, det er, at den, hvis vi skal snakke om urkristendom, som jeg på en eller anden måde er optaget af, den finder jeg kommer mere til udtryk i det sufiske, end den gør i den kristendom, som vi fordi den kristendom, vi har, altså Jesus skikkelsen er som sådan en konstruktion, mens Yeshua, som er Jesus' virkelige navn, er, kan man sige, en indgangsport. Altså, det er meget forfriskende at sige, jamen okay, Jesus, han fejler jo ikke noget, men han er en arketype, der på en eller anden måde er opfundet og konstrueret. Hvis vi går tilbage til Yeshua, som var en jøde, som boede i et jødisk, og blev opdraget i et jødisk samfund, ikke? Så kan vi begynde at tage hul på et helt nyt kapitel, uden at lade os genere af Jesus. Så kan vi sige, han fejler ikke noget, han er fin nok, men sæt ham lige derover i et øjeblik, og så lad os se på den oprindelige skikkelse, og hvad var det for en tradition, han kom fra. Det synes jeg er interessant. Og når man så oven i købet begynder at arbejde med det arameiske sprog,
og ser, hvad det tilbyder af fortolkningsmuligheder, også af det, der bliver sagt, og hvad der foregår i Nye Testamente, så er det altså fuldstændig vildt. Det tror jeg, vi skal tale lidt mere om i næste udsendelse. Og så skal vi måske slutte af med at sige, nu har du defineret Yeshua. Mm-hmm. Du siger også i din bog, at der er en definition på Lucifer. Mm-hmm. Fortæl lige om den. Jamen, Lucifer er jo den engel, som var, det er jo lysbringeren, men som er den faldende engel, ikke? Ham, som gør oprør. Han finder ud af, at der Gud, det her er jo metafor, ikke? Det er en symbolsk fortælling, der vil fortælle noget om noget, der foregår i hver af os. Da Gud giver os selvbestemmelsesret på den måde, at vi får det frie valg, så er der nogle af de her engle, som egentlig er udvalgt til at skulle være protektionister over hele skabelses. Hjælp med. Ja. Ja. Det var sgu egentlig meget fristende, det der med, at vi selv kan få lov at bestemme. Ikke? Og der kommer faldet, kan man sige. Og på mange måder er mennesket, er vi alle sammen faldende. Og det er derfor, vi på en måde er i en tragisk situation, fordi vi er fanget i noget her, som vi på en eller anden måde skal have, hvad hedder sådan noget, redemption, som vi skal have. Det er en tilgivelsesproces, sådan som jeg ser det. Altså på et højere plan. Vi skal passe på ikke at gå for meget ned i og tage det til det her så bogstaveligt, at vi. Men altså, at vi er her simpelthen for at gøre os en grundlæggende erfaring, som gør op med det fald. Vi får at sige det lidt, ikke? Og der er Lucifer jo så den arketype, som kom lyset. Men hvad er det for et lys? Det er det der Tivoli-lys, som blinker, og som vi alle sammen nu løber efter, lige meget hvor det er. Og så glemmer vi det rigtige lys. Og ved du, hvad der er sjovt? Det er, at Nura på aramæisk betyder lys. Men lys på en måde, som har noget at gøre med at se på en ny måde. Mens Shem er, som også betyder lys og navn og så mange andre steder, det er en højere bevidsthed. Det er lys på den der med, at nu tager vi lige hatten af og åbner op for det øverste. Det har ikke noget med intellektet at gøre. Det har noget med et højere plan at gøre. Så du ved, sproget, det indeholder nogle muligheder, som ellers ikke findes i sproget, hvis ikke vi forstår, at det, hvordan kan vi åbne op til det. Godt lige at få det med. Vi lukker af med Time Has Come, og det er jo en CD, du har indspillet med hustru. Ja, det er det. Som er? Gita Ben David. Og i næste og sidste udsendelse skal vi tale op til tiden i dag, og hvad der egentlig skal ske med dig, og med det budskab, du har i fremtiden. Jeppe, du er med næste gang også. Mm. Tak for nu. You fall like rain through the veil of my sadness. A voice full of lemon and whispers of milk. You drown the gown of my galloping madness. A crumble of darkness, of sorrow and silk. I lay my heart on your wedding bed of silence. Forget myself in the dark of your night. Show me, sweet sister, the art of indulgence. Take off your clothes and turn on the light. Sons in the end. How sisters are parted from lovers and brothers. And why the son of the father is from heaven sent.
Velkommen til tredje udsendelse med Lars Muhl i anledning af bogen, som er udkommet i anledning af Lars Muhls 50-års jubilæum, Drengen, som gav den blinde sine øjne. Og Lars, vi har talt i de to tidlige udsendelser om meget af dit liv, meget af det, som folk måske ikke ved så meget om. Hvorfor var du en dreng, som ikke sagde ret meget i sin tid? Hvorfor var du den, der sad ude bag ved en koncert og læste filosofi, indtil du skulle ind og synge? Og hvad er der egentlig sket med dig? Du var syg i 3 år, og du blev helbredt af en seer i Andalusien. Mm-hmm. Og du var med det samme opmærksom på, at her er noget, der er højere, end jeg troede, det var. Selvom du har studeret en masse ting og tænkt, det er den vej, jeg skal gå og tro og tænke. Jeg har inviteret Jeppe Søe med i studiet, i forbindelse med, at Jeppe Søe er samfundsdebattør. Ja. Og jeg tror måske, det er interessant, at vi kan mixe tingene med at sige, hvad er vores samfund i dag i forhold til dit budskab? For det er Lars, og nu skal jeg ikke sige så meget mere. Mange kender dig fra musikken fra dengang, men du stoppede med at være i musikbranchen og underholde i 90'erne rent faktisk. Og bare lige kort rigse op, hvorfor var det, du stoppede med at underholde? Jamen, for det første blev jeg syg, og så det kom jo meget abrupt til en slutning, men det var jo fordi, jeg dybest set godt vidste, at nu var det glas fuldt, og nu skulle jeg simpelthen have fat på det, jeg i virkeligheden havde brugt det meste af min tid på. Men selve det at underholde, sagde der heller ikke så meget mere? Nej, men det er mere, du ved, altså det er dybt krævende, altså af nogle sider af en selv, fordi når man er i showbiz, så er det meget dig, det handler om hele tiden. Det er dig, din person, eller din persona, som man siger, ikke? Og det er jo ikke, hvor interessant det er, altså jeg fandt det ikke særlig interessant. Det er jo et helt andet liv, du lever i dag, end dengang, bortset fra der. Ved at tro, dengang havde man også festefarver, det har du vel også i dag, går jeg ud fra. Men det er jo en anden form for festefarver, kan man sige. Ja, du har videt dit liv til at tænke dybt over det åndelige liv. Ja, altså ja, det er en så naturlig ting. Altså, det er, ved du, når man har gjort det meste af sit liv, så er det jo bare en integreret ting, del af en. Der er blevet udfoldet nogle sider af mig, som er mig. Okay? Den musikbranche, som du var en del af, hvordan har de taget den transformation, som du har gjort? Det, der er spændende ved det, det er jo, i starten var der mange, der ikke forstod, hvad det her var for et projekt. Siden har jeg haft mange af dem, af mine gamle kollegaer, som klienter i mit terapeutiske virke. Når du er ude og holde foredrag om de ting, som du har studeret, hvordan reagerer mennesker så med det? Jamen altså, jeg oplever jo, at der kommer, der er jo simpelthen så mange, jeg kan jo komme ud de yderste revlerækker, du ved, en mandag aften, så sidder der 300 mennesker og venter på. Hvad er det, de venter på? Jamen, jeg tror, at når jeg oplever det meget, at mange har læst mine bøger, for eksempel Seeren, den bog, der hedder Seeren for Andalusien, som måske fortæller om disse her ting på en anden måde, fordi vi har nogle fastgroede opfattelser af, hvad det vil sige, at være et religiøst menneske, for eksempel, ikke? Eller et spirituelt menneske, eller hvad man, og være hellig, du ved. Man skal også passe på, man må heller ikke blive for hellig og alt det der. Ikke? Men der skal man huske på, hvis vi bare tager et udsagn fra Jesus, som han siger i Ny Testamente til farisæerne. Hvis det er oversat fra det arameiske, så siger han, kun de frelste står ikke til at redde, siger han til dem. Og det synes jeg egentlig er et meget forfriskende budskab, at når man er frelst, og man ser sig selv som, altså selvretfærdigt ser sig selv i forhold til andre mennesker. Jeg forsøger i mit virke at være så lidt fordømmende som muligt, fordi jeg ved, at det at være menneske, det er på mange måder også et tragisk foretagende, ikke? Fordi vi er op mod nogen, vi er op mod alle vores fordomme, mod alle vores skygger, mod alle mulige normer, og normerne er måske det værste af i den her fortælling, ikke? Fordi vi er så, hvad man må og ikke må, hvad er rigtigt og hvad er forkert, og det er der også inde i det religiøse liv, og hvor jeg tænker, at der er mange sindssyge begrænsninger, som egentlig står i vejen for det centrale i at få udfoldet det indre liv. Så det er det, jeg optager det, og det er det, der driver værket. Godt, vi skal lige høre et nummer, som du, en sang er det jo sammen med din hustru, og det tager I også rundt og synger med, ikke? Jo, jo. Men I kommer ikke nødvendigvis i kirkerne med det? Det har vi forbudt adgang. Hvorfor? Ja, det må du spørge kirkerne om. Lad os lige høre den. Mm-hmm. Show me the way.
to be true to you. To be true to you. Angel, I found. Lars, i bund og grund, hvad er forskellen på den musik og de tekster, du laver nu, og du lavede for 30 år siden, 40 år siden? Altså, den sang, vi lige har hørt her, Angel, det var sådan en impuls, der lige kom. Det var sådan en lille engel, kan man sige. Og så er det med at fange den, og så indspillede vi den stort set lige umiddelbart bagefter. Du har berettet i de tidlige udsendelser, at du har set ting ske i et øjeblik, som du troede ikke var rigtigt. Ja. Er det det samme, der sker her? Ja, det kan du godt sige. Altså, der er en korrespondance, og det er noget, som jeg oplever, at alle mennesker har mulighed for, og altså har nogle glimt ind i, du kan kalde det underbevidsthed, eller du kan kalde overbevidsthed, det skal jeg ikke kunne afgøre. Det er lige meget, hvad vi kalder det egentlig. Men hvor vi har en forbindelse, og jeg kan jo ikke lide med at tænke på, når man siger, at religion er noget forfærdeligt noget. Nej, det er de mennesker, der tit og ofte administrerer religionen, der er noget galt med. Religion kommer jo af latin, religare, som betyder at genforbinde sig med noget højere. Ikke? Og så på den måde tænker jeg, det skulle vi det egentlig have noget mere af. Og Jeppe Sø, som er med her i studiet, sammen med Lars Muhl, det skal vi have noget mere af. Du er ude og kommunikationsrådgiver, du er samfundsdebattør, du holder foredrag. Er det rigtigt, hvad Lars siger, det skal vi have noget mere af? Er det tiden? Jeg ved ikke, om det er tiden, men det måtte det gerne blive. Jeg tror ikke, det er tiden. Hvorfor? Fordi tiden lige nu opfatter sig selv som værende, ja, det vigtigste, det er den store bagdyst, og hvem der vinder der, og er der for meget gær i en muffin, og det græder folk over. Altså, jeg tror i virkeligheden, vi har et samfund, som har behov for det, men hvor det er meget svært at komme ind. Du siger også selv, at det er svært at forkynde sådan noget som det her. Det er det jo, fordi så skal du... Enten skal du gøre det på den måde, som du gør det på, og det kræver jo rigtig meget af lytteren og seeren og læseren. De skal læse en lang bog, og det er de måske ikke vant til. Eller også skal man jo gå ind i den mere poppede version af branding, og det tror jeg i virkeligheden slet ikke, det her hører til i. Nej. Og derfor er det da meget svært. Jeg ved ikke, hvad de gjorde med Jesus. Du kalder ham jo næsten også branding, ikke? Jo, altså den Jesus, som vi kender i hvert fald på mange måder, ja. Ja. Så hvordan fik de ham ind?
Altså, hvordan er det det, der skal til, tror du, at man måske laver en mere målrettet version af det her, for at få det igennem? Jeg tror i virkeligheden, at det har noget at gøre med erfaring at gøre. Jeg oplever jo også, at flere og flere mennesker kommer, for eksempel hvis de opsøger mig, at de er kommet til et eller andet tidspunkt i deres liv, hvor de står i, befinder sig i en krise af en eller anden slags. Og det, som jeg så forsøger at hjælpe med, det er, at de svar, du leder efter uden for dig selv, dem bærer du allerede rundt på. Ikke som nogen form for coaching, men som en direkte erfaringsbaseret oplevelse, jeg selv har haft. Det var sådan her, oplevede jeg det. Og jeg tror, at du kan opleve noget lignende, hvis du bare har tålmodigheden til at arbejde indad, i stedet for hele tiden at søge løsningerne uden for dig selv. Altså en egen refleksion. Altså, nu går vi lige tilbage til Jesus ord, som siger, husk, himmeriget er inden i jer. Lukas evangeliet. Det betyder altså, det er ikke et sted, obskurt sted uden for os. Det er faktisk en tilstand. Og hvis jeg forklarer jer, hvad det arameiske udtryk for det betyder for himmeriget, Malkutah Deshamaya, og at det Deshamaya indeholder selve det rodord for livets opståen, så er det jo nærmest kvantefysik. Altså hele livsprincippet, det evige liv, som ligger i Shem Shemaya, det er det, der indgår i det udtryk for himmerige, som Jesus siger, er inden i os. Og det synes jeg er helt vildt. Men hvordan kommer det ud, tror du? Altså, hvordan man formidler det? Ja. Altså, jeg formidler det på mine kurser og igennem mine bøger. Jeg har skrevet en bog om det, rigtig mange mennesker samler op på. Og jeg har det jo ikke sådan, at man skal passe på, at det bliver for svært for folk. Jeg har været inviteret til en tv-udsendelse, hvor jeg skulle ind i en debat, hvor jeg blev stoppet, inden jeg gik ind. Der kom sådan en produktionschef og siger, Lars, ved du hvad, kan du ikke godt bare dæmpe lidt det der, du ved hvad mener du? Ja, du ved med det religiøse og det der, siger. Jamen, ved du hvad, så tror jeg, I skulle have ringet efter en anden. Altså, helt ærligt. Jamen, folk kan ikke forstå det. Siger jeg, nå. Altså, de 300 mennesker, jeg talte for i mandags op i Nordjylland, det kunne de skulle altså godt forstå. Så det tror jeg altså, vi taler ned til folk. Og jeg tror simpelthen, det er også en del af fordummelsesprocessen i det her land, at der sidder nogen og kun tænker i seertal og lyttertal og sådan noget, og i samme afdeling nedvurderer deres lyttere og deres publikum. Der er et kæmpe potentiale. Jeg siger altid, ved du hvad, når det her det kan lade sig gøre, for eksempel at jeg kan sælge 80.000 bøger i Danmark, uden nogen form for pressedækning eller noget som helst, så er der da et potentiale for en eller anden. Det er en folkebevægelse, vil jeg kalde det. Og i mange lande sælger det også jo. Ja, så der er en stor tørst derude, og den bliver ikke imødekommet. Ikke engang som et fænomen. Men du ved jo noget om brug af medier til mennesker i dag. Siden 2008, Jeppe, der har du selv arbejdet med podcast, faktisk måske som en af de første. Er der det behov, tror du her? Jeg tror, der er et behov for fordybelse, og jeg synes, vi møder det mere og mere. Der er det fuldstændig rigtigt, at behovet for fordybelse vokser. Jeg tror ikke, det vokser som, at man sætter sig ned og siger til sig selv, jeg har behov for fordybelse. Men jeg tror, der er et eller andet behov, som vi mærker indimellem, når vi for eksempel hører samtaler. Det er efterhånden så sjældent, for det hele det er debat og konfrontation. Men når vi hører en rigtig god samtale, eller en, der kan fortælle, altså bare det, en fortælling, der tror jeg, vi opdager inde i os selv, at vi i virkeligheden har behov for det i vores liv. Søren Ryge er jo et godt eksempel på det. De udsendelser, han lavede fra sin have, som jo kom på et tidspunkt, hvor det hele flimrede, og pludselig så laver han en udsendelse med et kamera, hvor han egentlig bare lurer i en time. Og der opdager vi jo, at det ikke bare var ældre mennesker og voksne mennesker, der sad og så det, men lige pludselig også ungdommen. Og man undrer sig, for ungdommen havde ikke nogen haver, og de går op i og scorer hinanden i byen og meget andet. Men det tror jeg var fordi, at vi i virkeligheden havde behov for fortællingen og fordybelsen, uden at vide det. Og så er vi lidt tilbage til det, du også talte om i virkeligheden, uden at vide det. Altså, der sker jo også en anden ting, som vi ikke skal glemme. Det er, at vi jo på livets vej kommer i forskellige situationer, som byder os at række ud efter noget andet, fordi nu er vi stagneret her. Og det kan vi ikke altid definere. Og det er vel en eller anden form, at vi bliver konfronteret med det dybe hul, vi løber rundt med, hvis vi ikke har næret den religiøse følelse, som jeg mener, vi alle sammen bærer rundt på. For det er en del af det at være menneske. Det er, at vi er nødt til at have et forhold til noget, der er højere end os selv. Jeg må lige spørge, det der hul, ja. Fordi der er jo mange, der taler om, at der også var et hul i 30'erne, som Hitler så kom og fyldte ud. Mm-hmm. Det er jo også en risiko.
Jamen, at noget andet fylder den ud, før du gør, eller andre? Jeg tænker, at det var jo også en udfordring, måske ikke alene til det enkelte menneske, men også til tiden dengang. Ikke? Der stod en åben plads, og kunne blive fyldt. Altså, vi skal huske på, at Kai Munk i Danmark var jo fuldstændig optaget af Hitler i starten, og så ham som lyset. Ikke? Så var det så det luciferiske lys, hvis vi skal blive den der. Ikke? Men der var en tørst efter, at der skulle komme en stor frelser, og han kom. Han valgte bare det forkerte. Ikke? Han tog nogle forkerte valg. Altså, han var drevet af nogle andre kræfter, som viste sig hen ad vejen. Men i virkeligheden kunne han jo lige så godt have været noget andet. Mm. Og så havde Kai Munk også været der. Så vi må jo ikke tilsidesætte vores dømmekraft. Jeg mener, det er jo en del af altså, vores skillende evne. Den har vi jo fået for at skulle bruge den, at vi har også lov til at se og mærke efter. Og jeg tænker, at hvis tyskerne generelt har haft en forbindelse indad til deres sande indre stemme, og dem, der havde det, de sagde jo også fra. Flygtede eller endte livet desværre tragisk. Men det er jo det valg. Der tænker jeg sådan en som Viktor Frankls bog, Psykologi og Religioner. Hvis kender I den? Prøv at læse den. Altså han var en læge, som endte i koncentrationslejre, har beskrevet efterfølgende, hvordan at folk på trods af den situation, de stod i, der var nogen, der valgte at ville sælge hvem som helst for at få et stykke brød, men der var andre, der offerede deres stykke brød, og på en eller anden måde løftede hele oplevelsen op på et helt andet plan, hvor man siger, der bliver du konfronteret med noget i dig. Ikke? Og nutidens tomhed, den har vi jo så fyldt med Trump. Ja, og bagedysten. Og bagedysten, ja. Vi skal lige... Same. Have et stykke musik mere, men måske lige, og det skal vi, fordi at det ligger jo op til en historie. Jeg vil bare anbefale lytterne at læse den her bog, du kommer med, for den er stor, den er tung, den er flot. Masser af billeder fra hele dit liv, men også masser af tanker. Du har refleksioner omkring Beatles, det skriver du lidt om, men du har også refleksioner omkring Beach Boys, og det skriver du faktisk ret meget om. Lad os lige høre først et stykke musik, og så taler om det bagefter. Love surround us, but no one seems to care. When the gift is forgotten, you reach out and find no one there. I thought we were brothers, I thought we were meant to sing, did everything together, through winters and countless springs. En speciel historie omkring lige præcis det nummer. Ja, altså Beach Boys betød utrolig meget for Daisy, da vi i sin tid startede med at spille musik. Det var sådan en af de der, vi sad og øvede simpelthen de stemmer. De sang jo femstemmig sang, og det var også noget, vi var optaget af, femstemmig sang. Så vi sad faktisk og øvede til en af deres plader, der hed Friends. Så da Beach Boys havde 50 års jubilæum her for nogle år siden, så skulle de til Danmark spille en koncert, og jeg købte billetter til vores to drenge og min kone, fordi jeg ville gerne have, at de skulle også have den oplevelse. Og cirka to måneder, eller en måned før, at Beach Boys skulle komme til Aarhus, så får jeg lige pludselig en opringning midt om natten. Jeg er på vej ned der med biprostatalderen, ikke? Så jeg skal være sidst der ved firetiden. Ikke? Og da jeg kommer ud derfra, så ringer min telefon, og jeg tænkte, det var sgu da mærke. Så kan jeg se, det er et Californien-nummer. Og der er sådan en dame, der præsenterer sig som fra Beach Boys kontor i Californien, om det er forfatteren Lars Muhl. Jeg tænker, hvem fanden er nu det, der laver
nummer med mig her, altså. Og jeg er sådan lidt træ i det, hun er, jeg kan høre, hun er sådan meget, hun bliver mere og mere sådan kontant, at, og, nu, og så siger hun, jamen det er Lars Buhl. Nå, nu skal du høre, siger hun, Al Jardin for bandet har læst en af dine bøger, og vil meget gerne invitere til koncert her, når de kommer til Aarhus. Og hvor de har mit nummer fra, og hvordan de ved, at jeg bor i nærheden af Aarhus, og ikke i nærheden af København, for der skulle de også spille. Det ved jeg ikke. Og vi får bud på, at vi skal bare henvende os nede i receptionen ved Aarhus Musikhus, og der sidder vi så og venter. Og bliver hentet og bragt ind, bliver udstyret med VIP-pas, og bliver simpelthen bare behandlet, som om vi er kongen lige nærmest. Og Al Jardin ankommer, og han begynder straks at tale om min bog, som han har tusinder spørgsmål til. Og den aften, den går jo bare lynhurtigt, og vi ser koncerten op bagfra og alt det. Og så siger han, inden de tager afsted, for de skal videre til Tyskland, vi skal ses igen. Og jeg tænker, ja, fint nok. Ja, vi kender godt amerikanerne, ude af syne, ude af sind, og så er det det. Men det er også lige meget, for det har været en fantastisk oplevelse, vi har haft der bare. Så går der et par måneder, og så lige pludselig dukker der en mail ind, om der er koldt i Danmark, skriver Altatin. Fordi han synes, vi skulle komme derover, og vi kan være hans gæster, og vi kan bo hos ham lige så længe det skal være. Og tilfældigvis, så mit amerikanske forlag vil have mig over til en bogmesse i Colorado, så det kan vi slå sammen på en eller anden måde. Jeg skriver til ham, jamen vi vil gerne besøge dig, men vi vil ikke bo hos dig. Altså det kunne jeg slet ikke forestille mig, det ville jeg have det ubehageligt med. Men han insisterer, så siger han, jamen jeg har allerede arrangeret, at vi skal spille en koncert sammen, og jeg vil gerne præsentere din bog på Henry Miller Memorial Library i Big Sur. Så det var ligesom. Så vi, efter vi har boet i Colorado i en uges tid og været på messe der, så tager vi så et fly ud til Big Sur og bor der i 12 dage hos ham. Fuldstændig magisk. Og det bliver ligesom sådan en cirklen, der slutter. Ikke? Altså der bliver sluttet der med Beach Boys fra vores, da vi starter, og så i Daisy og så til. Og jeg fortalte ham jo, at, jamen, at vi i Danmark havde siddet der og øvet efter Beach Boys. Det kunne han slet ikke forstå. Han synes, det var fuldstændig vildt, at der havde set nogle knægte deroppe. Altså, det kunne han ikke. Jeg tror ikke engang, han var klar over, hvor kendt Beach Boys i det hele taget var. Mm. Så han må ringede rundt. Ja, yeah, han er besøg af forfatteren, du ved, og de har siddet og øvet Beach Boys op i Danmark der. Sådan. Altså, det var helt godt. Men han stillede op hver dag. Vi boede nede i en træhytte, en af de første pionerhytter, der var, af folk, der drog vestpå, og som hørte med til den grund, hvor han var. Og hver morgen, så kom han ned med sin bog, fyldt med mærker og fyldt med spørgsmål, og så var det ellers bare i gang mere. Og så var der en dag, hvor jeg sidder og øver op i studiet, og det er jo så på det flygel, som de fleste af de store hits er indspillet på. Det var nærmest den hellige gral for mig, kan I godt forestille jer. Og så en dag, der sidder jeg så og spiller på de klaver, og så lige pludselig kommer den sang, vi lige hørte lidt af, som ligesom sådan en besked for en af de afdøde Beach Boys. Det er måske en hemmelighed for nogen, men der er rigtig mange, der er klar over, at selvom Beach Boys er sådan en harmonisøgende band, og så er der bestemt, har der aldrig været harmoni inde i det i band. Der har altid været mange konflikter. Så jeg føler selv, at den sang på en eller anden måde er et indlæg i den konflikt, der har været der altid. Da jeg så spiller den for R, så flipper han fuldstændig ud, og tårerne triller, og han... Så begynder han så at fortælle nogle af de historier, som jeg har tørstet efter at få at vide, fordi I skulle regne med, hver gang han kom, så jeg stod med lige så mange spørgsmål om Beach Boys, som han havde til min bog. Jeg fik da heldigvis også svar på de spørgsmål, og fik mange sjove historier ud af det. Og det er nogle af dem, jeg beskriver i bogen også. Og læste, vil jeg bare sige. Ja. Det er langt, men det er godt. Og har du stadigvæk forbindelse der? Ja. Vi har stadigvæk forbindelse. Han, jeg ved ikke, han opfatter mig temmelig sikkert som sådan en... der har svar på alting, men han har jo selv været et søgende menneske i mange år, og var sammen med Beatles i Indien og alt det der, ikke? Det har været tre meget interessante udsendelser, hvor du har taget noget af dit eget liv ud og serveret for os. Hvis man læser bogen, er der langt mere. Vi kunne også have talt Israel. Okay. Du har lavet film om Israel, du har været nede og filmet i en hule, og du har følt dig kaldet, og du har forkyndt, men det må man ikke her. Skal vi måske til slut lige sige, det sidste i bogen, det er et afskedsbrev til Folkekirken. Kan du lige referere lidt af det? Jamen det er jo bare, at der var en præst, der bekendtgjorde, at hun troede på reinkarnation. Så blev jeg indkaldt i en debat om det. Der var to præster, der var med i den debat, og den ene, hun står og så siger, ja, hun synes, det var på tide, at man tog den diskussion om, Folkekirken kunne rumme en præst, der troede på sådan noget vrøvl. Og så blev jeg nødt til at sige, jeg synes, det var mere relevant at spørge,
at starte en diskussion om, folkekirken kan rumme de 50% af de præsterne, som man efter undersøgelser ved, ikke tror på det, de forkynder. Det synes jeg var meget mere vigtigt. Har du fået svar på det? Nej. Havde du regnet med det? Ja, det havde jeg faktisk. Ja, det er selvfølgelig. Det og meget mere kan man læse i din bog, og så vil jeg sige til Jeppe Søe og til lytterne, at der kommer en speciel udsendelse med Jeppe Søe, hvor vi taler kommunikation og noget af det, vi har talt om i dag. Lars, god vind. Du sang i sin tid Sjæl i flammer. Mm-hmm. Er den stadigvæk i flammer? Det er skatten, der helst være, altså hvis der skal være noget bevægelse, så... Hvor er du på vej hen? Jamen, forhåbentlig der en af, der hvor det hele det foregår. Hvor er du henne efter det her liv? Jamen, det skal vi jo snakke om i en udsendelse på en anden planet om nogle i en næste. Vi kan lave en aftale. Tak fordi, at I ville se mig her. I den grad. Tusind tak. Hej.